jeg elsker sport, og jeg elsker at rejse. Nu kan jeg så kombinere de to ting. 31-årige Ronny Hansen får også lov til at rejse en del, når han spiller turneringer rundt omkring i Europa. Cirka 40 rejsedage om året bliver det til, og det indbringer også en masse nye bekendtskaber. Fodboldgolf, det viste sig bare at være en super social sport, hvor man har rigtig meget med hinanden at gøre, og jeg har fået venner i alle lande i Europa, så lige meget hvilket land jeg tager til nu, så vil jeg kunne ringe til nogen og sige, hallo, jeg kommer lige og besøger jer, kan jeg bo hjemme ved jer, og så kan vi tage ud på fodboldgolf sådan noget. På trods af det sociale fællesskab, så tager Ronny stadig sporten meget seriøst. Jeg gider ikke bruge så meget tid på en sportsgren, for så skulle ødelægge det ved, at jeg drukker mig herinde i aften. Efter flere års hårdt arbejde, lykkedes det også at stryge helt til tops, da Ronny imod alle odds blev verdensmester i 2016. 2-3 uger inden turneringen mistede jeg min storebror. Og inden turneringen overvejede jeg faktisk, om jeg skulle tage afsted og lege. Men folk rundt omkring mig overbeviste sig om, at det skulle jeg. Og det ville han også have ønsket, hvis han stadig var her. Så de sidste 9 hold, der har spillet, er fuldstændig vanvittigt. Og dedikerer sejren til min storebror Jimmy, som fordi han var med mig der. Mit VM-trofæ står også oppe ved hans gravsted. Året efter skulle vi så spille VM i Danmark. Og jeg ender så lykkeligvis med at vinde igen i en t-shirt, hvor der stod min storebrors navn på ryggen igen. Og det var en super fed følelse at genvinde et VM. Ronny har nu siddet i den internationale bestyrelse i 3 år og kæmper for at udbrede sporten. Jeg vil jo gerne, at sporten udvikler sig endnu mere, og der bliver mange, mange flere sponsorer og tv og alt sådan noget. Det har potentiale til at blive rigtig stort, fordi der er rigtig mange, der synes, at fodbold er for sjovt, og du kan spille det i alle aldre, du kan starte